tempo. Den var kold. Vi stiller helt som bolden. Det står 45-5. Og vi er i starten af anden periode. Så på 45-5, og vi er i starten af anden periode. Det er sådan. Mutter dem alle sammen. Så er noget under knogen. Ja. Ej, Blom, du klatrer deroppe, og så mutter du dem alle sammen. Ja. Og vi flagen. Ja. Eller helt deroppe på det der ting. Jeg ved ikke engang, hvordan man kommer derop. Jeg står helt fuldt og kigger, men jeg ved ikke, hvordan man gør det. Nej, jeg kan ikke se, hvor det er. Det er altid, der 4 filmer, når der går 4 kampe. Ja. Du kan se telefonen. Der er ingen, der kan stoppe den. Og vi se, hvem er gode? 10. 10 er rigtig gode. De andre, de går bare totalt. De går totalt så stærkt. De der kryds. Krydsøver. En af mine parallelklasser, de skal have en lærer, der hedder Janus. Janus. Så kan der have en Janus. Jeg kommer bare altid til at kalde ham for Janus. Jeg håber ikke, jeg ikke skal have ham. Mit navn er Janus, og så er der går op bagover, så bare slipper sig rigtig godt. Det er fedt. Enten er en cykel, eller så er det var det mega dårligt. Og det er kun der cykel. Og så er det De går meget aggressivt. De kan ikke noget boldspil. De går bare aggressivt. De starter ikke så fejligt. 5 fejl på 2 minutter. Se. 2 fejl på en gang. Double fall. Double fall. Ja. Og så også det sygeste. Det var sådan 5 sekunder tilbage i quarter, ikke? Det var 4 quarter. Det var pigerne spillede, ikke? Så lavede de 3 fejl på de 5 sekunder. Vi fik 6 derop, kan jeg sige. Jeg lader det over nu. Ja. Jeg så du kom for sent. Blam. Det gjorde ikke så meget. Broen er for sent. Ja, jeg tror også 2 minutter. Jeg prøver at bruge lidt. 45, 6. Det er 50, 52, 6. De går meget aggressivt, de andre, ikke? Men de kan ændre boldspil overhovedet. Hvis du spillede med det, så får du lige fået 4 straffer lige før. Så kommer væk med 10. De spiller lort, mand. De stiller. Det var sådan en. Hver gang de scorede, så gik de op og pressede, så tog de bolden 3 gange. Ja. Jeg så godt starten af kampen. Deres pres er sindssygt. Jeg er sådan gennemfølge med sådan 7 gange, fordi jeg kiggede her.
Og at man får hold i fødderne af at stå. Ja, og man skal stå sådan. Ja, på tiden.